Velkommen til Dialog, og velkommen til 25 minutter om den aktuelle EU-politiske situation. Inden sommeren kommer for godt i gang, ja, så er der tre væsentlige EU-spørgsmål, som er på dagsordenen. Og det er Danmarks mulighed for at deltage i det europæiske politisamarbejde via parallelaftale. EU-kommissionen er kommet med tre forslag, der skal bidrage til at bedre greb om flygtninge og migrantkrisen. Og så er der den britiske folkeafstemning den 23. juni. Tre emner, EU-emner, som ikke alene for Danmark har betydet, men også for EU i øvrigt. Velkommen til Søren Søndergaard, medlem af Folketinget for Enhedslisten, og Kenneth Christensen Bært, som er medlem af Folketinget for Dansk Folkeparti, og I begge EU-ordfører i øvrigt. Inden vi kommer sådan, bliver aktuelle, helt aktuelle, Danmark stemte i 93 for fire forbehold. Og Danmark stemte i 2015 for, at de fire forbehold skulle bevares. Og altså dermed nej til blandt andet Europol-samarbejdet, altså politisamarbejdet. Hvorfor respekterer partierne, de fleste partier, undtagen Enhedslisten, så ikke vælgernes dom? Altså, jeg synes, det er lidt mere kompliceret, ja, som alt, der har med EU at gøre. Fordi vi synes faktisk ikke, at vælgerne fik lov at stemme ja eller nej til Europol sidste år i december. Det havde været fair, hvis man havde taget en afstemning om det. Det gjorde man ikke. Man lavede et bunkebryllup. Man sagde, hvis I vil have Europol, så skal I i øvrigt også sige ja til 21 andre retsakter, nogen der er under vejs osv. Og I skal sige ja til, at politikerne på Christiansborg med et flertal på en i al evighed kan overdrage lige så meget suverænitet inden for retsområdet, som de overhovedet kan drømme om, altså til solen brænder ud. Og der sagde de fleste vælgere, ah, det er måske lige nok at give dem. Og derfor stemte folk ja eller nej til Europol. Det ved vi jo sådan set ikke. Vores holdning har hele tiden været, at selvfølgelig er det da fornuftigt, at man har samarbejde. Derfor er det også fornuftigt, at Danmark har parallelaftaler med EU, enten vi er medlem af EU eller står uden for EU. Så er det fornuftigt, at vi har samarbejdsaftaler, men de skal ikke være overnationale. De skal ikke være overstatslige. Det skal ikke være sådan, at man ikke kan komme ud af dem igen. Det var jo det, regeringen prøvede. Det fik de et nej til. Derfor støtter vi også, at man forsøger at forhandle en parallelaftale, og når man så har forhandlet den parallelaftale og kommer tilbage, så tager vi stilling til det. Med vores stemme bliver det under ingen omstændigheder en overstatslig aftale. Men vidste vælgerne ikke godt det, du siger dermed, at der var det der, der fulgte med, måtte det så være sådan, så jo, de vidste, hvad de stemte jo, nej men problemet til, eller ja er, til. Når man blander alting sammen, hvordan skal man så stemme? Altså, hvis man er en stor tilhænger i Europol, der er i øvrigt mange problemer med Europol, men lad os nu sige, at man er en stor tilhænger af Europol på den ene side. Og på den anden side, man kunne ikke drømme om at give politikerne magten til i al evighed at overdrage lige så meget suverænitet på retsområdet, som de vil. Skal man så stemme ja eller nej? Altså, det var jo en umulig situation. Den folkeafstemning var et trick, og det, ja, det undrer mig meget, at pressen ikke har beskæftiget sig mere med det. Det var altså, det var så unfair. Man forsøgte at bruge Europol og folks ønske om tryghed og naturlige ønske om tryghed, det forsøgte man til at få snedet en hel masse magtoverførelse fra befolkningen til politikerne ind ad bagvejen. Det var en helt uantagelig folkeafstemning. Så jo, folk vidste nok, men hvad skulle de gøre? De blev nødt til at stemme ja eller nej. De kunne ikke gøre begge dele. Og Kenneth Christensen Bært, også det samme spørgsmål der med to gange ja til forbehold, og så alligevel en snak om blandt andet Europol. Jeg er faktisk meget enig i den analyse, som Søren Søndergaard kommer med her. Altså, det var et forsøg på at bruge Europol som lokkemad til at få danskerne til at afskaffe retsforbeholdet. Det lykkedes så ikke. Nu er der i hvert fald nogle af jer partierne, der allerede går og spekulerer, for eksempel Radikale Venstre, og spekulerer i at udløse en ny folkeafstemning, så man alligevel kan få det, som man gerne vil have det. Det er jo det, jeg synes, der er en lille smule trættende. Altså, jeg synes jo netop, man skal respektere den store EU-skepsis, som der er i befolkningen, og som igen kom til udtryk gennem den folkeafstemning. Okay. Og så lad os komme op til nutiden, hvor jeg lige vil sige i dag, nemlig at folkeafstemningen, ja, den sagde jo så, sagde jo netop, at nej til det, men alligevel så snakker man om politisamarbejde. Og I sagde, I lovede, at der nok skulle komme til at gælde, selvom det blev et nej. Mm. Og det ser jo så godt ud med de seneste meldinger fra EU. Om at hvordan synes du, det går? Nå, det er jo den rituelle stammedans, vi er vidne til, hvor folk ligesom maler deres position op, og
Det har jeg forståelse for, at man har behov for, men så har jeg også et udtrykt ønske om, at man så også rent faktisk går i gang med at arbejde. Fordi det handler om, det er jo at sikre Danmark den bedst mulige position i forhold til Europol. Og det sker ved at have en aftale på mellemstatslig plan, altså en parallelaftale, hvor vi deltager i så meget som muligt, men altså uden at afgive suverænitet, som vi ikke kan tage tilbage igen. Og jeg tror på, at det er muligt, men det er klart, at det forudsætter jo, at der er en kan man sige, interesse i at gøre det muligt. Den er der i hvert fald for vores vedkommende. Han er der også fra Enhedslistens vedkommende, ved jeg. Men man kan jo efterhånden godt blive en lille smule tvivl om, hvorvidt den også er der fra regeringens vedkommende, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Og nogle gange kunne jeg faktisk godt have lyst til at sidde på skødet, ikke alene Christian Jensen, men også alle de der embedsmænd, som skal gøre det hårdere arbejde i forhold til EU, fordi altså, man bliver altså en lille smule utryg, synes jeg, med hvor meget alvor man går ind i det her. Altså, da vi havde folkeafstemningen, der fik vi at vide, at medlemskabet af Europol var helt afgørende for, at vi kunne bekæmpe kriminalitet og børneporno og grænseoverskridende menneskesmugling og sådan noget. Altså, folk kan sikkert huske de der forfærdelige plakater, hvor hvis man sagde nej, man nærmest blev udskrevet som pædofil. Så det, man kunne forstå, at det var helt afgørende, at Danmark kom med i Europol. Nu er vi altså i en situation, hvor EU tilsyneladende siger, at måske kan Danmark ikke komme med. Det vil sige, at vi er altså i en situation, hvor EU siger, at de kan acceptere, at vi får et område inden for EU, hvor al mulig kriminalitet kan trives. Helt ærligt, jeg synes, det rejser spørgsmål om EU-medlemskabet. Skal vi virkelig være med i sådan en forening, hvor man altså åbenbart har nogle ledere, som synes, at der skal være muligt at gavne kriminaliteten i Danmark og i andre lande, fordi Europol-aftalen er jo ikke bare til gavn for Danmark. Altså, det er jo ikke sådan, at det kun er Danmark, der får oplysninger ud af Europol. De andre lande får også oplysninger om, hvad der foregår i Danmark. De får jo også oplysninger om kriminalitet, der er på vej fra Danmark til Sverige, eller på vej fra Danmark til Tyskland. Har vi virkelig en kommission og en rådsformand, som ønsker at styrke organiseret kriminalitet? Jeg synes virkelig, det her det rejser spørgsmål om EU-medlemskabet meget dramatisk. Ja, men inden da, når man står samarbejde, så er det noget med at give og tage og lave kompromiser og så videre. Og så Danmark får nytte af nogle oplysninger, det gør de andre lande også. Så på den måde kunne det være godt set med nogens øjne. Men at stå udenfor politisk samarbejde, det kunne være, det kunne blive konsekvensen fra 1. maj 2017. Så står man udenfor politisk samarbejde. Hvad siger du til den situation? Jamen, for Danmark altså, fordi så er Danmark alene, om man så må sige. Ja, nej. Det er forkert. Altså fordi Tyskland er også alene i forhold til de oplysninger, der kommer fra Danmark. Altså der er jo ikke en virkelighed, der hedder, at der er kriminelle, der passerer over grænsen fra Tyskland til Danmark, men der er ingen kriminelle, der passerer over grænsen fra Danmark til Tyskland. Det er jo heller ikke sådan, at kun fra Sverige til Danmark kommer der kriminelle. Der kommer også kriminelle fra Danmark til Sverige. Og derfor er der en gensidig interesse. Mm. Og derfor, hvis man tager alvorligt, at man vil bekæmpe kriminalitet, så finder man selvfølgelig en løsning på det problem, som er opstået. Altså man finder en løsning, hvor man tager udgangspunkt i, at alle har interesse i det. Der er ingen, der ikke har interesse i at bekæmpe grænseoverskridende kriminalitet, og så laver man en løsning på basis af det. Og hvis man siger, det kan vi virkelig ikke beskæftige os med, enten fordi de dumme danskere skal have nogen på hovedet, eller fordi man siger, vi har vigtigere ting at tage sig til, så siger jeg, så rejser det virkelig spørgsmål om, hvad vi egentlig laver i den forening. Kenneth? Jo, altså man kan jo godt få sådan en fornemmelse af, at det her i virkeligheden er sådan en omgang, hvem kører to biler, der ligesom kører mod hinanden, og hvem er det så, der viger først, ikke? Altså, og jeg har da i hvert fald tænkt mig at sige meget klart, at vi har ikke nogen planer om at vige. Altså, fordi vi mener jo fortsat, at der er en helt rimelig og fornuftig grund til at tro på, at vi kan få sådan en parallelaftale. Altså, nu skal man huske på, her inden for den næste måneds tid, der forventer Tyrkiet at få visumfrihed. En af de ting, som Tyrkiet mangler at få på plads, det er en samarbejdsaftale, altså virkelig en parallelaftale med Europol. Det skulle så i givet fald kunne lade sig gøre inden for en måned, ikke? Hvis det viser sig at kunne lade sig gøre inden for en måned, så har jeg meget svært ved at se, hvordan det så ikke skulle kunne lade sig gøre for Danmark inden for 12 måneder at kunne få sådan en aftale. Så altså, jeg tager det forholdsvis roligt, men jeg indrømmer gerne, at jeg havde hellere siddet på skødet af den gode udenrigsminister, end at sidde sådan lidt bagved kulisserne. Det må jeg erkende i denne her sag. Men ja, hvis danskerne jo selv stemte sig ud,
tidspunktet er elendigt. Nej, det er ikke noget, jeg... Jo, jeg siger det, men ja, det er det, der er sagt. Det er ja-sidens propaganda. Ja, det er der er sagt i, ikke? Og tiden er meget, meget knap, og der henvises så til Storbritanniens folkeafstemning den 23. juni, så vi kommer langt hen på efteråret, næsten uanset hvad. Siger de nej, så bliver det jo en helt anden situation, kan man sige, for så er det spørgsmålet, hvordan EU udvikler sig. Men er der tid til at nå det inden den 1. maj 2017, som jo er der, hvor det overstatslige samarbejde træder i kraft, og Danmark ikke er med? Jamen, altså, i virkeligheden synes jeg jo, det er jo et frygteligt spørgsmål, du stiller. Vi har altså en situation, hvor alle parter har interesse i at nå en aftale. I hvert fald, hvis de mener det alvorligt, når de siger, at de vil bekæmpe kriminalitet. Det påstår de jo. Og alle er enige om, skal man bekæmpe kriminalitet, så skal man selvfølgelig have en eller anden type af grænseoverskridende politisamarbejde. Alle er enige om, at det vil være en god idé. Er der nogen, der så prøver at sige, at EU er konstrueret på en sådan måde, så det alle synes er en god idé, det kan ikke lade sig gøre? Inden for et år. Er der nogen, der prøver at sige det? Så synes jeg, de har et problem. Jeg synes ikke, vi har et problem. Vi har hele tiden sagt, at der var noget galt med EU. Så lad dem forklare, hvorfor EU er indrettet så fuldstændig mærkværdigt, så det ikke kan lade sig gøre. Lad dem tage til Sverige og forklare, hvorfor svenskerne skal have mere kriminalitet på grund af EU's indretning. Lad dem tage til Tyskland og forklare tyskerne, hvorfor tyskerne skal have mere kriminalitet på grund af EU's indretning. Det her er ikke et dansk problem. Det er et problem om EU. Jo, det er jo ikke uenig i. Altså, jamen, jeg synes, der er mange ting, der er paradoksalt i den her sag. Man skal jo også huske på, at en forudsætning for at et land kan få visumfrihed til EU, det er jo netop en samarbejdsaftale med Europol. Og nu vil sige, at efter den 1. maj, så kan Danmark ifølge jerpartierne så stå uden nogen som helst forbindelse med Europol. Men skal det så betyde, at der skal indføres visum over for Danmark eller noget? Altså, der er ligesom mange ting i det her, som virker sådan meget paradoksale og besynderlige. Hvis der er en vilje til at få gennemført det her, og det er jo så det, man kan betvivle, men hvis der er en vilje, så kan det lade sig gøre. Og jeg har også sagt, det har jeg sagt flere steder, at man kan jo bare bygge på den aftale, der er med Norge. Altså, der er en aftale mellem Norge og Europol, og så kan man så sige, jamen, vi kopierer den aftale, og så arbejder vi os hen imod noget mere, noget bedre. Men så er vi i hvert fald sikre på, at der er noget, der virker den 1. maj, hvis det er så vanskeligt, som det er. Det du siger, altså, det er, at det er for Norges navn, at den aftale skal skrive Danmark. Ja, ja. Så klarer vi det, og så tager vi ligesom det som udgangspunkt, og så forhandler vi videre derfra. Okay. Vi forlader det, for vi havde et par emner med jer. Det er ellers et vigtigt emne. Ja, men jeg er ikke uenig med dig. Men der er også nogle andre, nemlig kender har været lidt inde på det med visumfrihed. Og det er de tre forslag, som EU-kommissionen er kommet omkring migranter og flygtningekrisen. Nemlig visumfrihed til for tyrkerne, dog kun op til 90 dage. Så det er ikke bare sådan. Og så længere intern grænsekontrol omkring Schengen-aftalen. Og så et nyt Dublin-system, noget med asylkvoter. Vi starter med, at vi så visumfriheden til EU for tyrker. Hvad synes du om det forslag sammen med de andre? Vi synes overhovedet ikke, det kan komme på tale i den aktuelle situation. Altså det, der sker i Tyrkiet, det er en tragedie. Vi har lige oplevet, hvordan Erdogan har løftet immuniteten for 165 medlemmer af parlamentet. Herunder det store flertal af medlemmerne af det venstreorienterede pro-kurdiske parti. De har fået løftet deres immunitet, fordi de blandt andet har sagt, at de gik ind for fred. Hvis man i Tyrkiet siger, at man går ind for fred mellem den tyrkiske og den kurdiske befolkningsgruppe, hvis man siger det, så støtter man terroristerne, og så kan man dømmes. Derfor er deres immunitet blevet ophævet, og det har den funktion, at Erdogan kan bestyrke sin magt, fordi der er nogle folk, der simpelthen bliver smidt ud af parlamentet. Det er en slags statskup, der foregår. Undskyld. Altså alene det, at EU kunne drømme om i den situation, hvor en person som Erdogan laver et statskup, undertrykker fuldstændig fundamentale rettigheder og siger, og så har vi i øvrigt en præmie. Vi laver det, I gerne vil have, nemlig visumfrihed eller hvad som helst. Det er jo absurd, men det er desværre ikke noget nyt. Da der var valg i Tyrkiet den 1. november sidste år, der havde EU lavet en meget kritisk rapport om situationen i Tyrkiet, man kunne heller ikke andet, fordi den er meget kritisk, hvad angår menneskerettigheder osv. Og hvad besluttede EU's ledere? De besluttede at holde den rapport hemmelig, til efter Erdogan var blevet valgt. Det er en skandale, hvad der foregår på det område. Ja. Jamen, hvad siger du? Jamen, jeg synes, at EU har jo deponeret sin handlekraft hos Tyrkiet, og det synes jeg i virkeligheden er dybt grotesk. Jeg er helt enig i det, Søren Søndergaard siger i forhold til den situation, som er i Tyrkiet. Det, vi er vidne til i sidste uge, det er jo dybest set noget, som man skal tilbage til 30'ernes Tyskland for at finde mindelse om. Altså,
der sørger man også for at sikre sig et flertal ved at forbyde nogle partier. Det er jo de facto nærmest det spor, som Tyrkiet er gået ind på. Så altså, jeg synes, det er meget, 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 meget krænkende, at man anbefaler fra EU-kommissionens side at give visumfrihed til Tyrkiet. Altså det, man skal huske på, det er, at den aftale, som angiveligt sikrer, at der ikke kommer så mange immigranter til Europa, det er jo en aftale, som tror jeg i virkeligheden slet ikke er så vigtig, som det forhold, at Makedonien har lukket grænsen mellem Grækenland og Makedonien. Og dermed også betyder, at de mennesker, som så agter at tage fra Tyrkiet til Europa, de har meget store problemer med at komme videre fra Grækenland. Og så er der mange af dem, der står og sætter sig selv i øjnene og siger, at det ikke bedre i virkeligheden så at være i Tyrkiet frem for ind i Grækenland. Jeg mener ikke, den aftale er noget værd. Altså det, der har gjort, at der er noget, der er ændret i det her spil, det er, at der er lavet den aftale mellem Makedonien og Østrig og en række andre lande på Vestbalkan om at lukke den grænse. Men det der med visumfriheden, det forudsætter, at der er jo 72 krav i alt herunder visum, jo. Og de skal opfyldes. Nej, og det har EU-kommissionen jo så faktisk anbefalet, ja. At man ser bort fra de 6 ja, eller 7, der ikke er opfyldt. Men det var så i hvert fald den oprindelige mening. Så gør de det så, altså ser væk fra de krav, I siger Kenneth, ikke? Det er desværre det, der ja. Er risikoen, ja. Okay. Og så, ja. Og så kan man komme ind på visum, hvis det er det, det handler om. Jo, men for mig, er det, altså. For mig er det ikke selve det, at man kan komme ind med et visum. Mm. Altså det er ikke selve det, der er problemet. Problemet er den sammenhæng, det indgår i. Altså, og det er jo så her, vi har en uenighed, altså... Fra Enhedslistens side er vi ikke imod visumfrihed for tyrkiske borgere, hvis det tyrkiske samfund ellers fungerer på en rimelig måde. Men det kræver en udvikling, og jeg er fuldstændig enig i, at det er ikke en udvikling, der kommer hverken i dag eller i morgen. Men jeg synes, det er rigtigt, at man har nogle ting, som man kan sige, det her kan man opnå, hvis man indretter samfundet på en måde, der er demokratisk, hvor man har respekt for mindretallene, hvor man ikke laver overgreb på kvinder og andre. Så synes jeg, det er rimeligt, at man siger, så er der selvfølgelig også mulighed for visumfrihed. Det, man gør nu, det er, at man belønner et regime, som gør alt det modsatte af det, der kan skabe et stabilt samfund. Man belønner et regime, der fører krig mod kurderne, et regime, der fører krig mod kvinderne, et regime, der fører krig mod minoriteterne generelt, et regime, der sætter de demokratiske spilleregler ud af kraft. Et sådan regime skal ikke belønnes, det skal fordømmes, og man skal føre diskussioner om, hvordan at man kan understøtte kræfter, der vil af med det regime. Ja, vi skal lidt videre, og det handler så om, at en række lande herunder Danmark har fået forlænget, eller får forlænget det midlertidige interne grænsekontrol yderligere et halvt år, og det er så det næste forslag fra EU-kommissionen. Ambitionen er, at de 6 måneder skal bruges til at redde Schengen, så alt grænsekontrol ophørt mod udgangen af 2016. Hvor realistisk er det, at man med udgangen af 2016, det er altså om 7 måneder cirka. Jo, men altså, hvis Schengen var en patient, så vil jeg sige, at der var flatline. Altså, hjertet var holdt op med at banke. Der stod bare sådan en maskine og pip. Sådan en irriterende lyd. Og det der med at forsøge at give kunstigt åndedræt på det tidspunkt, det er efter min bedste overbevisning en ret dårlig idé. Altså, Schengen er død og borte, og det kommer ikke tilbage i den form, vi kender det. Jeg kan slet ikke forestille mig, i hvilken form det skulle kunne genopleves. Så jeg synes i virkeligheden, at det, man bør koncentrere sig om fra EU's side, det er jo at prøve at se, om man kan forstærke grænsekontrollen ved de ydre grænser, samtidig med, at vi har indre grænser. Altså, så det, man skal se det som et ydre område, altså vi skal have nogle ydre grænser, hvor vi skal have en stærk grænsekontrol, men vi skal også have en grænsekontrol internt mellem landene. Og det beror jo blandt andet på det forhold, at selv hvis man så fik kontrol over immigrationen, selv i den situation, så har vi jo stadigvæk, hvad vi jo også har set før, det er der ikke så meget fokus på længere, men vi har jo konstateret, hvordan blandt andet østeuropæiske kriminelle har udnyttet det fænomen, at man kunne rejse frit over grænserne til at søge blandt andet mod Danmark, hvor vi jo lige igen har fået at vide, at nu har det lykkedes os at overhalde Grækenland, hvad angår antallet af indbrud per husstand. Det er jo helt vildt, at det giver nogle meget, meget store problemer. Men vil det sige, at det grænseløse Europa altså er væk? Jamen altså, så man skal vise pas og alle de der ting, som man skulle i gamle dage? Ja, det kan jo blive en konsekvens, men altså det grænse... Ser du det for dig, altså, at det ender sådan? Ja, det tror jeg sådan set. Mm. Altså fordi det grænseløse Europa, eller for den sags skyld den grænseløse verden, ikke forstået som der ikke er grænser, men man kan rejse frit. Nogenlunde frit omkring,
forudsætningen for det, det er, at der ikke er massive forskelle i levestandard, at der ikke er krige og nød og elendighed i nogle områder. Så længe der er fra Syrien, altså mange, mange millioner, som helt legitimt er på flugt, fordi deres by bliver bombet, og så leder langt de fleste af sig internt fordrevne, men der er så nogen, der har søgt til udlandet. Så længe vi har en situation, som vi har i Syrien, eller så længe vi har områder, hvor der er fattigdom og nød, og frem for alt ikke nogen fremtidsudsigter, så er det en illusion at tro, at man bare kan have åbne grænser. Det kan man ikke. Hvad er svaret så? Er det så at lukke grænserne og bygge mure? Det tror vi ikke på. Altså folk vil flytte sig alligevel, hvis det er det, det kommer an på. Hvis det er med, altså så er folk villige til at sætte deres liv på spil. Det har vi jo set mange eksempler på. Så løsningen, som vi lige så godt kan begynde på i dag som i morgen, det er at gøre noget ved det, der er årsagerne til, at folk flygter. Vi siger i Enhedslisten, vi vil sgu ikke have nogen flygtninge. Fordi der skal ikke være grundlag for, at folk bliver nødt til at flygte. Og det er den målsætning, vi skal gå efter, så få flygtninge som muligt, ved at fjerne årsagerne til, at folk flygter. Kommentar til det synspunkt? Jo, men altså det er jo en meget fin ambition at have. Altså, den kan man jo ikke være uenig med Søren Søndergaard i. Men jeg synes så også, at man måske skal... Altså, det er måske ikke sådan det mest realistiske ambition rent faktisk at have. Altså, jeg tror, vi bliver nødt til, kan man sige, at sætte nogle grænser op selv også, og så sige, jamen, altså, vi bliver nødt til at indrette vores samfund på en måde, så det gør det så lidt attraktivt for folk, der søger til Danmark og kalder sig flygtninge og kommer her som muligt. Og vi har jo peget på blandt andet den australske model. Altså, vi har peget på det forhold, at man for eksempel kunne indgå en aftale med et eller flere af de lande, som Danmark indgår har ulandsbistand med, om at de mod fortsat at kunne få ulandsbistand, måske endda få den forøget betragteligt, kunne overtage ansvaret for de her personer, som melder sig i Danmark og siger, at de vil have asyl. Det tror vi vil have en god effekt, både i forhold til måske at afholde nogen fra at komme, men også i forhold til, at mange af de der meget, meget store integrationsudfordringer, som vi jo har i Danmark, at vi kunne ikke bygge oven på dem, så vi bare får endnu større integrationsudfordringer, men så kunne vi måske rent faktisk se på og se, hvordan vi kan få integreret nogle af dem, der allerede er her. Ja, ja, vi skal lige have også et nyt Dublin-system, altså det med ja, det skal vi også lige have. Ja. det kan klare til løbet af ganske få måneder, men en parallelaftale med Danmark om at bekæmpe kriminalitet. Ja. Det er helt umuligt, det kan slet ikke lade sig gøre. Nej. Very difficult, very difficult. Jamen, for det handler sådan noget med asylkvoter i særlige situationer, så den vi har nu. Og så sker der en fast fordeling af asylansøgere mellem EU-landene og, eller måske mere, eller at lande, der nægter at tage sin del af byrden, i stedet for skal betale en reel udgift på knap 2 millioner kroner per asylansøger for at blive undtaget. Hvad siger I til det? Jamen, det er helt urealistisk. Det bliver ikke vedtaget. Det er fuldstændig urealistisk. Vi kan godt en halv time på at diskutere det, men det er fuldstændig urealistisk. Det er enig. Det kommer ikke til at ske. Altså, og det, man skal huske på, der er sådan nogle ting i det her, som er ret urimelige, altså hvis man endelig skulle gå ind på den der definition. Den måde, man vil fordele de der asylansøgere på, tager for eksempel overhovedet ikke højde for, hvor mange der er i de enkelte lande i forvejen. Den tager kun højde for, hvor mange indbyggere der er i det pågældende land, og dets økonomi. Og det er jo altså fuldstændig urimeligt for et land som Danmark eksempelvis, som faktisk har taget rigtig mange, også i forhold til vores antal, har vi taget rigtig mange flygtninge inden for de sidste 20-30 år. Og det skulle man så se fuldstændig bort fra, og så bare sige, at vi starter blankt. Danmark er på linje med Rumænien og Ungarn, og så kører vi ellers derfra. Det er simpelthen så himmelråbende urimeligt, som noget kan være, altså, det må jeg sige. Men jeg tror heller ikke, det har nogen chance for at blive til noget, heldigvis. Ja. Okay, bred enighed. Med lidt forskellige argumenter. Ja, men argumenterne er lige gode, kan man sige. Ja, det afgør vælgerne. Ja, præcis. Den britiske folkeafstemning, vi har lige sådan 5 minutter tilbage. Hvordan, så vil jeg starte med dig. Det ene af det ene bliver det jo. Ja, og jeg har sådan set efterhånden nået til den konklusion, at ligegyldigt om det bliver det ene eller det andet, så synes jeg faktisk, der er nogle perspektiver af det her, som er udmærket for Danmark. Altså, hvis det bliver et ja, jamen, så fortsætter Storbritannien inden for rammerne af EU, men vi har også et løfte fra Cameron om at fortsætte i retning af et EU, der skal have mindre eller færre ambitioner på nationalstaternes vegne og give mere plads til nationalstaterne. Bliver det nej, altså melder britterne sig ud, jamen, så tror jeg også, det vil give en ny mulighed, kan man sige. Fordi jeg tilhører ikke dem, der forestiller sig, at Storbritannien så siger, jamen, så sætter vi kursen direkte mod
hvad ved jeg, Madeira eller sådan noget, så langt ud i Atlanterhavet, som vi kan komme, måske Azorerne i virkeligheden, og planter så Storbritannien derude. Jeg tror, det vil give en eller anden form for ny aftale mellem Storbritannien og EU, og det kan jo godt være en aftale, som i virkeligheden kan være interessant for os. Vi ved, at Tjekkiet eksempelvis har sagt, at de vil følge Storbritannien, og måske kunne der være andre lande, som var interesseret i virkeligheden at have en anden type samarbejde inden for EU. Så tja, måske er det i virkeligheden bedst, at de melder sig ud. Det vil jeg ikke. Altså, det kan godt være. Det vil sige, vi får se i hvert fald. Ja. Altså for det første så hilser vi velkommen, at vælgerne i Storbritannien har fået lov til at stemme. Altså der er sket rigtig meget med EU, siden at Danmark og Storbritannien blev medlem den 1. januar 1973. Så det, at de får lov at stemme, er rigtig godt, og det burde vi også have i Danmark. For det andet, vi støtter, at Storbritannien melder sig ud, fordi det vil give nogle muligheder. Vi ved jo alle sammen, når vi diskuterer EU, så får vi at vide, jamen EU er det eneste cirkus i byen. Hvis man vil noget i Europa, så bliver man nødt til at arbejde gennem EU. Der er ikke andre muligheder. Og der er det, hvis Storbritannien melder sig ud, så vil det, der er, nemlig forskellige typer af samarbejdsorganer mellem Island og Norge og Schweiz og Liechtenstein og sådan noget, de vil få nogle helt andre muskler. Der vil blive et alternativ. Og godt nok er jeg socialist, men lidt sund kappestrid vil ikke være af vejen. Og derfor synes jeg egentlig, det vil være rigtig godt, at EU ved, at der er et alternativ til EU. Der er en anden mulighed. Der vil også være en anden mulighed for Danmark. Danmark vil kunne gennemføre en folkeafstemning og vælge mellem, om vi vil blive i det kriseplagede EU, vi ser i dag, eller vi vil gå ud og vælge en anden løsning sammen med andre lande. Og den proces, synes jeg, er enormt vigtig, og den kan blive styrket af Storbritanniens udmeldelse. Afsluttende. Ja, jeg synes, det er faktisk, altså til at starte med, var jeg faktisk sådan lidt, jeg håbede bare, at Storbritannien ville blive inden, og så håbede vi gik den der reformvej. Ja, det sagde det. Det er jo også godt nok, kan man sige, men altså, det er rigtigt, som Søren Søndergaard siger, at der er, altså der er nogle muligheder, også ved en britisk udmeldelse. Det afgørende bliver selvfølgelig, at man finder en vej derfra, og det tror jeg på, man kan. Så altså, jeg ser faktisk sådan nogenlunde med sindsro frem til den afgørelse. Så, ja. Men jeg vil ikke blande mig i det. Altså, det må britterne jo selv finde ud af, at det skal vi ikke blande os i. Både ja og nej. Det kommer, så kan man bruge det positivt. Altså, så må man tage en vej, uanset om det bliver ja eller nej, fordi der er jo nogle begrænsninger i jaet, altså at der skal ske nogle ting ifølge... Jeg er desværre overbevist om, bliver det et ja i Storbritannien? Altså et af de der ja med 50,01 mod 49,99, så vil man bagefter gå ud og sige, nu har Storbritannien sagt ja til EU, og så vil processen køre derud af. Og så kan det godt være, at man vil stå i Storbritannien og sige, hey, det var ikke det, vi sagde ja til, men så vil EU-systemet føle sig bekræftet. Så derfor, jeg håber på et nej, men det er klart, det er vælgerne i Storbritannien, der skal vælge, det er dem, der skal afgøre det, og deres dom er den rigtige for dem. Godt. Ja, det blev de sidste ord, og det var fra Søren Søndergaard, som er ordfører for EU for Enhedslisten, medlem af Folketinget, tilsvarende Kenneth Christensen Berth, også EU-ordfører, men det er for Dansk Folkeparti, og naturligvis også medlem af Folketinget. Tak til de herrer, og tak til seerne.